Det er efterår. Vi står på Kastelsvolden og ser ud over havet, på de mange skibe og på den svenske kyst, der løfter sig højt i aftens solskin. Bag ved os går volden brat nedad. Der står prægtige træer. Det gule løv falder fra grenene. Dernede ligger skumle huse med træpalisader. Og indenfor, hvor skildvagten går, er så snævert og skummelt. Men endnu mørkere er der bag det gitrede hul. Der sidder fangenes slaver. De værste forbrydere. En stråle fra den nedgående sol falder ind i det nøgne kammer. Solen skinner på onde og på gode. Den mørke barske fange ser med et hæsligt blik på den kolde solstråle. En lille fugl flyver mod gitteret. Fuglen synger for onde og for gode. Den synger et kort kvivit, men bliver siddende. Slår med vingen, piller en af fjerne af den, lader de andre fjer bruse om halsen. Og den onde mand i lænker ser derpå. Et mildere udtryk går over det hæslige ansigt. En tanke, som han ikke selv gør så tydeligt, skinner frem i hans bryst. Den er beslægtet med solstrålen gennem gitteret. Beslægtet med duften af violerne, som om foråret vokser så rigt udenfor. Nu lyder jægernes musik, så livlig og stærk. Fuglen flyver fra fangens gitter, solstrålen forsvinder, og der er mørkt inde i kammeret. Mørkt i den onde mands hjerte. Men solen har dog skinnet derind. Fuglen sunget derind. Bliv ved i smukke jægerhornets toner. Aftenen er mild. Havet spejlglat og stille.